velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Her har vi 5226 og bagved 5026. Og det var den, jeg så tidligere i Horsens. Det er, den hedder Sankt Katrine. Men tak fordi I så med i dag. Og her fra Aarhus Station over 2017, her har vi 5226 Sankt Katrine. Og har grønne døre. Og 5426 og 5026. Tusind tak fordi I så med fra min YouTube-video i dag. Vi ses næste gang et andet sted. Men tak fordi du fulgte med i dag. Også her fra Aarhus Station over 2017 den 20. Vi har i øjeblikket lidt forsinkelser på vores tog på mellem 10 og 20. Husk at abonnere og give video like. Mit navn er Dan Hegårds Tog-kanal herfra.